Hej, jeg vil i den her video løse opgave 2, som lyder: redegør for definitionen på en ligning og hvilke regneregler man kan bruge for at løse ligninger. Derefter løs denne ligning, som er skrevet her. Jeg har også lige skrevet den ind i et dokument her. Det er altså den her ligning her. En ligning, kan man sige, er en slags regnestykke, som har til formål at skulle gå op, eller blive lige stort på begge sider af lighedstegnet. Og det gør man ved at finde de ubekendte, eller den ubekendte, som optræder i regnestykket, og dermed få det til at blive lige med hinanden, eller få det til at gå op. Det kan man sige, at sådan kan man forklare en ligning. Nogle af de mest vigtigste regneregler for at løse ligninger er, at man må lægge til og trække fra på begge sider af lighedstegnet, og så må man gange eller dividere med det samme tal på begge sider af lighedstegnet. Nu vil jeg løse denne ligning her. Jeg starter med at opløfte parentesen her i den første, så den kommer til at hedde minus 5,4 x, fordi at jeg ganger minus 5,4 med x, og så hedder den plus 30 tyvendedele. Og det kan vi sige, det kan vi forkorte lidt. Og grunden til at det bliver plus, det er fordi at jeg ganger minus med minus, og så giver det plus. Vi kan lige forkorte den her, så den hedder 6,4. Det er lidt nemmere at arbejde med. Nu ser min ligning altså sådan her ud. Nu vil jeg så gerne, jeg vil til at starte med lige gerne få tallene til at være lidt nemmere at arbejde med. Og det gør jeg ved at få opløftet de her to brøker. Begge mine nævnere er 4, og brøkerne går derfor op med hinanden i nævneren. Så for at få den til at se lidt mere overskuelig ud, så kalder jeg den, så hedder den nu 0 lige med minus 5x plus 6, fordi jeg har fjernet mine nævnere, da de gik op med hinanden. Nu vil jeg gerne isolere mit x, og det gør jeg ved at minus med 6 på begge sider. Jeg minuser altså 0 med 6 og får minus 6 på den ene side, og har så min x minus 5x stående på den anden side. Og 6 er jo gået ud med minus 6, så der står ikke noget der. Så nu ser den sådan her ud. For at få en enkelt x, så skal jeg have fjernet de minus 5. Det gør jeg ved at dividere med minus 5, og det skal jeg selvfølgelig gøre på begge sider af lighedstegnet. Så jeg dividerer med minus 5, og det samme gør jeg på den anden side. Så ser min ligning sådan her ud nu. Nu dividerer jeg altså med minus 5 på begge sider, og får så at vide, hvad 1x er. Og 1x er lige med 1,2. Så nu har jeg altså fundet ud af, hvad x er lige med. Det var det.